Hej sammen, velkommen tilbage til min kanal. I dag der skal jeg filme en Snapchat Q&A, og jeg glæder mig så meget. Jeg elsker virkelig Snapchat Q&A's, det er så hyggeligt. Ja, jeg har egentlig bare fået en hel masse snaps ind her, og jeg glæder mig så meget til at åbne dem alle sammen, så lad os egentlig bare komme i gang. Okay, så den første åbner, det er fra en, der hedder Annika. Fancy go-to outfit, som du har altid kendt på. Hvad mit go-to outfit er, og det ved jeg ikke, jeg tror det er sådan... Er bare sorte Dr. Denim jeans, og så en eller anden grå sweater, eller ja, eller en Nørregård strået t-shirt, og så et par sneakers. Det er sådan virkelig totalt mig. Altså jeg synes selv, at jeg har en ret kedelig stil samtidig. Især når det bare er skole, og jeg ikke lige magt og alt muligt gøjl, så ender jeg altid bare med sådan lidt kedelig outfit. Ja, det er i hvert fald bare super klassisk, og det er bare lige mig. Bare sådan... Helt almindelig outfit, tror jeg. Og den næste snap, det er vist bare et billede, men det var selvfølgelig åbent alligevel. Og der står her, at dine vipper er virkelig flotte. Hvilken mascara slags falske øjenvipper bruger du? Og tusind tak, det er jeg selvfølgelig rigtig glad for. Ja, jeg har super lange vipper. Det får jeg i hvert fald mega tit at vide. Og jeg bruger pt. En mascara fra Benefit, som er The Real mascaraen. Og den er jeg... sindssygt glad for. Jeg fik den i julegave for sådan 2 år siden eller sådan noget, og den virker stadig, what the fuck. Men altså, jeg var ikke sådan rigtig fan af den til at starte med. Jeg havde hørt så meget godt om den, og jeg synes bare ikke den fungerede for mig. Og så prøvede jeg den sådan her for et par uger siden, eller lidt før jul, tror jeg. Og så fik jeg bare øjnene op for den igen, og jeg var sådan, det er virkelig min yndlingsmascara. Den gør bare vipperne super lange, og... Ja, jeg elsker virkelig den mascara. Lad os egentlig bare åbne næste snap, og den er fra en, der hedder Alberte. Hej, jeg har bare hørt dig sige, at jeg elsker virkelig, virkelig, virkelig meget dig i dine videoer. Nå, og, tak. Og først, kommer i næste snap. Så jeg vil bare lige spørge sådan, om du gerne vil være sådan helt fuldtids-youtuber, og om der nogle gange er nogen, der kommer og stopper dig sådan på gaden. Nå, hun er sød. Okay, om jeg vil være fuldtids-youtuber, og det lyder mega nederen at sige, især over for ens følgere, og jeg tror ikke, jeg havde lyst til at være fuldtids-youtuber. Jeg ved det ikke. Du kunne selvfølgelig være mega fedt, men jeg har bare også andre sådan ønsker. Hvad siger man? Ja, fremtidsplaner. Så jeg tror ikke, jeg vil se mig selv den rolle i at være fuldtids-youtuber, men det kunne selvfølgelig være mega fedt at sådan prøve det osv. Nu vil vi se, hvad jeg skal efter gymnasiet, om jeg stadig er youtuber der. Det håber jeg da selvfølgelig. Jeg synes, det er mega fedt og sådan noget. Og så spurgte hun så, om jeg nogensinde bliver genkendt på gaden, og jeg vil faktisk sige, at det faktisk ikke er særlig tit, jeg bliver genkendt på gaden. Der er i hvert fald ikke særlig mange, der sådan kommer hen til mig. Det har jeg kun oplevet nogle få gange, så altså ikke så tit. Men jeg har tit sådan fået beskeder sådan på Instagram eller Snapchat eller sådan noget, at personen har set mig eller gå et eller andet sted, og det var bare mega hyggeligt, og det var sådan lidt ærgerligt, at folk ikke kommer hen og siger hej, fordi selvfølgelig skal folk bare komme hen og sige hej, det er jo mega hyggeligt, og... Jeg elsker virkelig, når folk de kommer. Og så er der en snap fra en, der hedder Ida, og det er også bare et billede. Og der står, hvordan er det at have en frisør som kæreste? Det er et meget godt spørgsmål. Det er selvfølgelig mega nice. Det er i hvert fald mega billigt at gå til frisøren. Ej, jeg tror ikke, jeg har betalt for at gå til frisør i 2-3 år nu. Altså, jeg bruger jo ikke penge på det, og jeg bliver farvet sådan hver 3. eller 4. måned. Og jeg bruger jo ingen penge for det, så det er mega fedt i hvert fald at bare kunne... Sige til Nicolaj, hey, farver der glimt mit hår, eller klipper det, eller hvad du nu vil. Så det er bare mega nice, og så kan man også bede ham om at sætte ens hår, når man ikke lige selv gider det. Fordi han sætter også mega godt hår, og ja, det er i hvert fald mega cool. Jeg synes, han er så dygtig, og jeg er mega stolt af ham. Han er bare så dygtig. Og så har jeg også fået en snap fra en, der hedder Mie, og det er også bare et billede. Og det er her, hvordan går det med dig og Nicolaj, og hvordan fandt I sammen? Og det går super godt med mig og Nicolaj. Ja, det er selvfølgelig er det hårdt, at vi bor så langt væk fra hinanden, og ikke ser hinanden så tit. Men det går mega godt, og vi er mega glade for hinanden, og vi glæder os bare til at skulle flytte sammen. Altså, ja, vi snakker næsten ikke om andet, og det bliver bare perfekt den dag, hvor vi ligesom kan bo sammen, og ikke skal sådan vente flere weekender på at se hinanden. Men altså, ja, sådan er livet. Vi må lære at leve i det, eller være i det. Og hvordan vi mødte hinanden, var det ikke sådan, hvordan fandt I sammen, et eller andet? Og vi mødte hinanden til DM for bygøjler i 2013, og det er en ret sjov historie, fordi han skrev til mig sådan et år før i 2012, og der var jeg også sådan kun 13 år eller sådan noget, og Nicolaj han var vel 16-17 år.
Og der skrev han til mig, at jeg virkede mega sød og sådan noget, og jeg var sådan lidt, er du ikke lidt for gammel? Og jeg var sådan lidt, jeg var sgu ikke så moden, vel? Altså 13 år. Og så skrev mig en på 16-17. Det var ikke lige mig. Så jeg sådan lidt, jeg ignorerede ham faktisk lidt. Det var lidt ondt. Men så mødte vi hinanden der året efter i 2013, og så da jeg så ham, så blev jeg bare vild, og så tænkte jeg bare, nu skulle jeg prøve at lære ham at kende og sådan noget. Og ja, så begyndte vi bare at snakke sammen, og vi kyssede den fest, der var der til DM, og ja, det var en rigtig, rigtig god tur, og ja, det var mega dejligt. Og så blev vi egentlig bare kærester, og så, ja, det blev vi så cirka 2 måneder efter, der var vi så sammen hjemme med mig for første gang, og ja. Og så er der et spørgsmål fra en, der hedder Mariam, og det er en video. Nå, tak. Okay, hun spurgte mig om, hvad jeg godt kunne lide at lave sammen med mine venner og familie. Og det er faktisk et ret sjovt spørgsmål. Jeg ved det ikke, min familie, der kan bare sådan godt lide at sådan hygge sig i sofaen og se en film eller et eller andet serie, et eller andet fedt. Og med mine venner, det ved jeg ikke, det er også bare sådan lidt sådan hygge, snak en masse, drikke nogle drinks eller et eller andet. Det er i hvert fald ret hyggeligt. Så ja, det tror jeg bare sådan er det. Og så er det næste spørgsmål her fra en, der hedder Freja. Hey Ida, jeg vil egentlig bare spørge dig, hvem din yndlings-youtuber er. Jeg elsker din video mega meget. Hej. Åh, tak. hvad hedder det? Hvem min yndlings-youtuber er? Det er virkelig godt spørgsmål. Jeg ved det faktisk ikke helt. Jeg tror måske... jeg synes, Louise Madsen er fucking sej. Jeg kan virkelig, virkelig, virkelig godt lide hende. Altså, jeg synes bare, hun er mere cool, og hun gør bare, hvad hun har lyst til, og det synes jeg bare er fucking sejt. Altså helt seriøst, giv hende lige en hånd, altså et skulderklap, eller hvad man siger. Jeg synes i hvert fald, hun gør det bare super godt i forhold til, at hun kun er 14, tror jeg. Den skal hun virkelig have. Ellers ved jeg faktisk ikke rigtigt, hvem min yndlings-youtuber er. Nok sådan Rasmus Brohave eller sådan noget. Jeg ved det ikke, der er fandme mange, rigtig mange. Og så er der en her, der spørger mig. Ja, det er bare sådan en tekst, hvornår flytter du hjemmefra? Og det ved jeg ikke. Jeg havde egentlig lidt planer om det til sommer, men det kommer nok ikke til at ske. Så det bliver nok først efter 3.G, så i 2018 må det være. Til sommer 2018, så det er om halvandet år. Ja, det er nok der omkring, jeg kommer til at flytte hjemmefra, tror jeg. Det kommer lidt an på Nikolaj og sådan noget, for han bliver nok boende i København. Og jeg kan ikke lige droppe ud af gymnasiet nu og skifte gymnasiet eller noget, så... Jeg bliver nødt til at blive i Aalborg, desværre. Så spørgsmålet er fra en, der hedder Ida, og den kan du tjekke nu. Hej Ida, jeg hører bare til første, at jeg drømmer mig på et navn, og en mega, mega, mega god nyhedsplan. Nå, det har du også. Og jeg elsker videoen, og mit spørgsmål kommer ind i sidste. Mit spørgsmål er, hvor lang tid var din kæreste var sammen, og om du altid har boet i det samme hus. Nå. Okay, Nicola og jeg, vi har været sammen i 3,5 år. Shit, mand. Til februar, der er 3,5 år. Det går sindssygt stærkt, hvad sker der? Og om jeg altid har boet i samme hus? Og nej, det har jeg ikke. Jeg har flyttet 2 gange, tror jeg. Første gang jeg flyttede, der var jeg 1 år. Det tæller ikke, det tæller ikke. Der boede jeg sammen med min mor og far, og så flyttede jeg så fra min fars hjem til min mors hjem i 2012-13. Det er der nytår 2012. Og det var fordi mine forældre blev skilt, så flyttede jeg med min mor, så nu bor jeg her. Ja. Og så er vi nået til aller sidste spørgsmål, og det er fra en, der hedder Vise. Jeg ved ikke, om det er et navn, eller om det er bare et kaldenavn. Men vi tager den egentlig bare her. Vi er helt vildt med det i videoen. Vi vil spørge, om du har sådan en drømmeferie, du helt vildt gerne vil på. Hej! Nå, hvor er de søde. Og der er virkelig fucking mange. Jeg tror sådan, min sådan top 3, sådan, hvor jeg gerne vil hen, det vil nok være sådan... Australien. Jeg kunne virkelig godt tænke mig til at komme til Australien, fordi der er bare så mange forskellige landskaber og dyr, og jeg ved ikke hvad. Altså, jeg tror bare, det kunne være mega fedt i hvert fald. Og så kunne jeg sindssygt godt tænke mig at komme sådan til en kombineret tur sådan til New York og så sådan Florida, sådan over på østkysten af USA. Nu har jeg været på vestkysten, men det kunne jeg selvfølgelig godt tænke mig igen. Men jeg vil nok foretrække østkysten først, før jeg tog vestkysten igen, hvis jeg skulle det. Og den sidste, det må nok være sådan et eller andet mega eksotisk sted, sådan virkelig sådan afslapning. For eksempel sådan noget Maldiverne eller Mexico, Bali, et eller andet den dur. Bare med sådan hvide strande og total azurblåt vand, hedder det ikke det? Ja,
det kunne jeg virkelig godt tænke mig. Men nu er jeg egentlig bare nået alle snapsene igennem, og jeg håber rigtig meget, at I kunne lide den her video. Jeg elsker i hvert fald super meget at lave de her snaps til Q&A's. Det er så hyggeligt, og jeg er så glad for alle de søde ord, man får med på vejen. Og ja, I var så pisse dejlige. Jeg håber egentlig bare, at I nåede at se med i den her video. Og husk selvfølgelig at give den et like, hvis I kunne lide den. Og skriv mig gerne en kommentar til, hvad du synes. Og så må I egentlig bare have det rigtig godt, og så ses vi snart igen. Hej!